Halløj derude i det ganske danske land, jeg burde ikke se det, det der Potter Experience. Vi har i dag Mr. Fawzi med os, vi skal igennem med skufferne i dag, for jeg har lavet en Potter lige før, i de sidste 10 minutter. Men vi er i hvert fald Mr. Fawzi med derovre. Vi har The Coolest Brothers, Mikkel, med nede i bunden, eller en duk af ham, fordi den helt stille. Nej, okay. Og så har vi Son Michael med hernede i Le Høje Hjørne hernede. Hey, de her. Og de der, man. Der er også bunks. Du skulle flytte af røven ind på maven. Så er vist jyden med. Folkens. Maven er røven. Ej, nej, det var bare mit lår. Nå. Nå. Jamen, vi skal simpelthen, vi skal berige jeres næste 30 minutter med en video om, om hvad nu vi lige finder på. Jeg har fundet på i hvert fald 4-5 emner, hvor, som de her tre drenge ikke kender noget til. Kæft, hvor er det distraherende at kigge på dig, Mikkel, når du lærer det. Som de ikke kender til overhovedet. Og så må vi se, hvor mange emner det er. Nej, vi kender overhovedet ikke til det. Kender overhovedet ikke til det. Nok et emne slap ud af Potters tryllestav. Stav? Hvad? Hva? Har Potter en tryllestav? Potter, Harry Potter, åh, goddammit. Nå. Hvad fanden dig kender jeg sgu da? Det er sgu da for Simple Plan. Det er sgu da forsanger på Simple Plan, der sidder der. For dem. For sandt. Hvad fanden det for et headset, du har på egentlig? Hvem er os? Mon? Ja, ja. Hvis han siger Mikael, så går jeg mok. Ja, Mikael, hvad er det for et headset, du har? Hvad for et headset har du på? Så SteelSeries. Er det det? Ja. Er det ikke G35? Åh, oh, pis os. Ja, jo. Satans. Okay. Hvad bruger du til at optage dine videoer med? Bandicam. Oh. Det er ikke det svar, man forventer. Oh. Det er du tit genkendt nede på gaden. Mange af de 30 minutter er der tilbage nu. Nå, men det, lad os slå direkte ind i det første emne, som de allerede ved, fordi jeg kommer til at slippe ud af posen. Yeah. Xbox versus PlayStation, de nye. Sega. Altså, nu har vi jo hørt Mikaels mening her før, ikke? Og, ja. Og det som han, nu skal jeg prøve at gøre det kort, altså han sagde, at det var pissefed, men den eneste ting, sådan akt ned på, det var, at controlleren, den er måske lidt anderledes end den anden. Men ellers så bliver det fandme godt. Det bliver fedt at se fjernsyn, så. Fuldstændig enig med mig. Ej, jeg kan ikke lyve. Jeg er Abraham Lincoln her. Jeg kan ikke lyve. Xbox-præsentation var perfekt. Ja, Mikael. Er det mig nu? Ja? Han nævnte også noget med inaktive patter. Inaktiv patter. Hvornår er en patter aktiv, og hvornår er en inaktiv molle? Inaktiv. Det er nok, hvor fade ens bryster er. Jeps. Så er de inaktive. Så går man til doktoren, og så pssst. Er de aktive. Så bliver de større. Kom man til the active. Så kan du også få dem til at stribe dem. What? Goddag. Mit navn er Dr. Sixbox. Jeps. Det var så et sidespor. Xbox versus PlayStation. Ja. Jamen, hvad så? Vi er enige om, det er lort begge to. Ja. Altså, jeg spiller ikke konsol. Så vidt jeg kunne forstå det, så kunne man ikke bruge de gamle spil på de nye konsoller. Det er rigtigt. Ikke selvom også, det er DVD'er. Man tager en PlayStation 4 og en Xbox One. Minus gang minus. Giver plus. Det skal jo give plus. Nu er det også den der krig med brugte spil. Fordi det er også noget, som der er nogen, der snakker om, at de prøver at få afskaffet den idé. Altså sørg for, at når du har fået købt et spil, så virker den kun til den Xbox eller PlayStation, som du har jo. PlayStation har dog afkræftet det, at de vil selvfølgelig sørge for, at man kan købe brugte spil. Men altså, hvis du køber... Der er stadig den der rygte og ting, der er i gang med, at hvis du køber et brugt Xbox-spil, så vil den ikke virke på din Xbox. Mindre du betaler en lille pris. Er det ikke ligesom det der rygte om, at du ikke må bruge brugte paintballkugler i en paintballpistol? Er det ikke bare et rygte, eller er det ikke... Kan man ikke det, eller hvad, i Xboxen? Er det oprigt... Hvordan er paintballkugler i en Xbox? Nej, men jeg bare... Det var mange dem. Det var en dårlig metafor. Skål. Nærmest ligesom når du køber et spil til Steam, jo. Nej, det er rigtigt.
Den der kop, der fylder bare hele ansigtet. Så har du... Jeg kunne bare gøre sådan her, så ruller det bare. Der er ikke så meget tilbage, så bare rolig. Der er bare stadig lidt i min. Der er en halv i min. Er det, du sidder og leger med, Molle? Den igen. Det er noget jern. Der er... Det er snart tid til 3, så finder vi ud af noget. Så finder vi ud af, om Xbox, de har tænkt sig arve. Om de har tænkt sig, at det er jo noget snedigt eller noget lort. Men hvad var det der med interaktive patter? Undskyld. Michael, undskyld. Det der med patterne, det var noget med fjernsyn, vi snakkede om, var det ikke det? Ja, det var noget med fjernsyn, vi kom ind på. Ja. Og jeg blev introduceret af det der Simple Plan guy. Jamen, det er, I'm just a kid. Du gaber lige. Mild, det er dig, der er mest træt af os 3-4 stykker. Og så skal du... Så gaber han! Næste emne. Sådan der, så er vi fri for det. Men men er, nu når du snakker E3, er E3 ikke bare et kæmpestort money, eller er det penge stort sort hul, de bare kaster penge ned i, fordi du får ikke noget ud af det? Det er bare, de viser bare en... Hvordan kan man tage sådan? Fuck, han er aflagt og stiff, og så står han bare og pisser. Og der er ikke engang lynt op. Han er lidt pisse i bussen. Og du spurgte? Jeg spurgte, om E3 ikke bare var et kæmpe stort sort hul. Fuck, hvor I larmer, mand. Shhh, tis inden, når de voksne snakker. Åh. Oh. Hey, det er sgu da mig, der helst. Molle. Du bliver søvnig. Ej, jeg er lige søvn, du er dejlig. Og du får lyst til at pille dig selv i røven. Mens du synger Løvenes Konge. Det vil jeg meget gerne se. Can you feel the love tonight? Det er præcis sådan EA's pressemøde bliver til E3. Det kan jeg er sikker. Det er, har I set den nye iPhone 6? Er der kommet billeder af den? Eller er det bare sådan nogle... Den har projekter helt lort i sig, så kan man spille computer og sådan noget på den. Wow. Har I ikke set det? Nej, jeg har ikke set det. Så klapper den lige ud, pff, ligesom sådan en Transformer, så kommer der altså projekter op, og sådan projektlys ned, som, hvor der tastatur er. Det var der også i 5'eren. Hva? Det var også sådan et rygte, inden 5'eren kom ud. Og så blev den fundet i... lige ud og hænger mig selv, så bliver du lige hængende. Ja, nu går jeg ud og hænger mig, så bliver jeg hængende. Så kan vi diskutere videre om E3. Ja, er E3 ikke bare et stort hul, hvor de... Altså EA og alle de andre lorte firmaer. Potter! Ja. Kom nu! Kast dig. Ej, nu er der ikke nogen forsange i Simple Plan mere. Fuck your ring. The ring. The ring. Hvad var det, vi snakker om? Snakker om, jeg gentager mit spørgsmål flere gange. Er E3 ikke bare et kæmpestort fucking sort hul, hvor de der firmaer kaster penge ned i, og tror, at de får publikeret deres spil ved det? Altså, faktisk er det et meget stort pres-event, kan man sige. Fordi det er der, hvor de store afsløringer kommer. Det er der, hvor alt kan ske. Nogle gange så... It can happen. Ja, nogle gange så kommer der noget, der helt vildt fanger os med bukserne nede, ikke? Og tænker, fuck, det havde vi ikke forventet. Nej, det havde vi fandme ikke. Bortset fra, når det er EA, for det kan vi altid forvente. Prøv at høre, jeg kan allerede afsløre, hvad hedder det, EA's presmøde. Det er i hvert fald gab. Vi vil gerne snakke om Battlefield 4. Nyt FIFA, nyt UFC, online passes, mere sport, og... Vi undskylder for SimCity. Har vi lavet Battlefield? og by the way, køb alt vores lort. Hvornår? Der bliver man ikke bare taget ned bukserne nede, der spreder de op ballerne på en. Ja, og bare tømme røven for penge, fordi de har behag, du skal købe alt den scene. Det er fandme sødt. Hvis jeg havde penge i røven, så havde jeg fandme tømt den for lang tid siden, ja.
Hvornår er E3? Det skulle det er her den hvad fanden var det den det er sgu den 11. juni mener jeg. Jo. 11. juli. Ja. Juni, undskyld. Juni. Ja, og så hører vi jo nok fra Ubisoft også. Jeg ved hvad Ubisoft vi snakker om så. Splinter Cell. Ja, det kommer i august. Hvad er det, min griner af? Og sikkert også Assassin's Creed 4, jo. Ja, det er rigtig nok, ja. Og Microsoft, de vil jo så snakke deres Xbox One, og så for tredje år i træk, tror jeg nok, eller fjerde år, det ved jeg ikke, proppe Kinect ned i halsen på os, for det har de ikke gjort nok. For hvert eneste år, så skal de blive ved med at lave alt muligt. Kinect samler familien. Det gør det sjovt. Vis os du bare Halo 5. Men med Kinect kan du... Hold op! Hvad fanden laver Mr. Fawcett? Han sidder sådan her! Hvis du er worthy... Oh my freaking god. Kan du bare komme med? Kan du bare komme med? Jeg får faktisk lidt ondt i øjnene af at være dig. Nå. Nå, jeg har et nyt emne. Sidste ting omkring Kinect. Sidste ting omkring E3, som jeg lige så kan lige sige, at for dem som der ikke ved det, Nintendo har faktisk afsløret, at de lever ikke noget presseevent. Det er fandme klogt. Første gang i lang tid jo. Nu har de altså nu er de også på vej ud, er det ikke det? Jamen, det er jo det, ja. Og også når PlayStation og Xbox, de begynder sådan at mudderkaste hinanden jo, så sidder bare Nintendo, altså, lader vi bare det. Så lader vi bare dem. What the fuck? Jeg er virkelig overtrade. Overtrade. Jeg ikke så det. Ja, ham der guden til venstre for dig dernede, kan du ikke lige daske til ham? Hvem? Gud, det er ham forsanger for Simple Plan! That is cross! Jeg sagde det Simple Plan? Lad os lave Lad os lave et band, der kaldes Simple Fly. Simple... Så vi kun spille på Aarhus. Simple fly. Yes. Nå, no. Hvad så? Hvis vi nu lige bevæger os lidt væk fra Facebook. Hvis vi bevæger os lidt væk fra gaming, så hvad synes I om, at Melodi Grand Prix blev vundet af os i år? Og at vi nu mister nogle penge på den offentlige konto næste år? Og så er der bare ingen mening om det. Det vil være lort. Så du det? Lad med at lade det foregå i Herning! Og i Danmark! Det, altså, jeg synes, det er helt i orden. Jeg er altid fan af en stor fest. Og det vil der blive. Bum. Fandme ikke i Herning. Jo, fandme der i Herning. Du ved ikke engang, hvor Herning er. Jeg har været i Herning. Nå. Hvor fanden er Herning? Ja, præcis. Præcis. Hold kæft, Linda P. Linda P. Er det ikke begyndt, eller siger det? Nej, det er Linda. Er det Linda? Hvor fanden er jeg? Jeg tror, det var Keo. Hun hedder sgu da ikke Linda i den serie, gør hun? Nej. Ja, det er samme. Er det han hedder heller ikke Mick i den her serie. Altså, det er alle, der siger den. Altså, vi har lige det dvæv, vi har ham den langhårede, og så har vi lesbiske lort, og... hvem fanden har vi så? Så har vi... Simon. Men ham der... Nej, hende der er konen, eller? Nej. Nej. Men hende der er konen, der. Jakob Haugaard. Gud, ja, han er også med, ja. Er I klar til at se et trylletrick? Ja. Jeg klæder om til Linda P. Fuck, man. Forsangeren for Simple Plan, han er bare et multitalent. Jeg kan også lave en anden trylletrick, som skal passere. Den hedder Jordsprederen. Så ligner det BDA'en. Den forsanger kan blive lesbisk. Det er sgu da fucking sjovt! Ja, det er godt, du. Bare fordi 9 år højde. Ja. Okay. Noget andet, ikke om? Nu ved jeg, at både de to over på højrefløjen er også to, er også fire i hvert fald. De spiller i hvert fald med konsol. Jeg har set Molle gøre det i dag i hvert fald. Hvad foretrækker I? Mus og tastatur eller konsollen? Eller ikke konsollen, hvad hedder det? Controlleren?
kommer fandme an på, hvad for et spil der. Det er det samme her, jo. Altså efter jeg begyndte med FIFA, så kan jeg kun spille med konsol. FPS-spil, mus og tastatur, helt sikkert. Jeg er den eneste her, der ikke spiller med controller på min fucking computer. Det handler igen om, hvad det er. Men hvad hedder det? Spil... Og sådan en har jeg også. Den er meget pæn. Okay, skal jeg også tage min frem? Prøv lige ved lidt. Nej, prøv da, det skal du ikke. Det er i hvert fald ikke mig. Jo, det skal jeg. Nu kan I selvfølgelig ikke se den, fordi I ikke kan se mig. Hvis du viser din, så viser jeg min. Jeg viser en fucking Nintendo 64 controller, fordi jeg er old school. Fuck, nogle store klunker. Ja, det var ret pinligt, for jeg havde shorts på i dag. I så det ske. Jeg kunne bare se, at det klunks. Fly. Det var... Goodness, great balls of fire! Jeg ved, hvad vi kalder den her podcast nu. Hvad kalder vi den? Grinebideren. Fantastisk! Hvad så, hvis man ikke griner? Surbideren. Så savsøger man bare på det. Bideren kalder vi den! Bideren, ja. Bingebideren. Bingebideren. Bidekasten. Nossebideren. Au. Jamen, Potter, har du gjort nogle flere spørgsmål klar? Jo, jeg har gjort nogle flere spørgsmål klar. Ja, nu, vi nåede ikke engang at forklare, hvad det var for noget, vi spillede på konsol og computer, jo. Præcis. Hvad spiller I på forskellige på... Eller hvor er jeg henne på billedet? Du er til højre. Venstre, sorry. Jeg er herovre. Nej, nu var du på Sun Michael. Så jeg er herovre. Du prøver ingen vej. Opad. Jeg mener, det er der, du er. Okay, så du peger på mig nu, Mikkel. Er jeg ikke hernede? Jo. Det er der selv, der har lavet billedet. Jeg kan ikke huske, hvor jeg er henne. Du er i venstre hjørne. Jeg er hernede. Ja. Her. Ja, ja. Hernede. Ja, ja. Og det derovre. Det er sådan, Michael. Hej. Og det der, det er dig. Ja. Nå, og det er Michael. Derovre. Michael sidder heroppe, Michael sidder derovre, Michael sidder dernede. Nej, derovre. Jo. Jeg er alle. Ovenover dig, Michael. Hallo, ja, Molle. Prøv lige at kigge ned til mig. Nej, den anden vej, Molle. Jeg skal rundt ned og tage en snaks! Så skal du sgu da kigge hernede, for fanden! Jeg hælder da lige vand i hovedet på dig. Er der vand der ikke? Mikkel, kys mig! Du kigger den forkerte vej i sådan, Mikkel. Okay. Nej. Kys mig! It must have been love. But it's over now. Åh, hvor herligt. Jeg tror, det her, det er den anden hængning, jeg skal have. Så nu gør jeg lige klar. Er I klar? Jeg skal sige, at jeg spiller skydespil på computeren. Ah, ja, okay. Shooter games. Sidder du så over med computeren og spiller? Ja. Det er sådan en elskovslej, vi har. Altså, jeg kan heller ikke forstå, hvorfor folk kan spille Call of Duty på konsol. Jeg forstår det ikke. Du kan ikke sigte. Du kan ikke sigte ordentligt. Du kan ikke sigte. Det kan man da. Du skal jo... Det er langsomt. Hvis du er sikker på, hvis alle på konsolen bruger controller, så er der ikke noget problem. Nej, men så, det bliver da bare langsommere gameplay. Gør det ikke? Nej. Jeg forstår ikke. Folk, de sigter på en anden måde. De bruger, hvad hedder det... strafe shooting, i stedet for egentlig at sigte, ligesom med mus. Og aimbot. Ja, aim assist hedder det faktisk, men... Aim assist? Wall hack. Det er faktisk... Det får man faktisk til at tænke over den nye Xbox-controller, der kommer til den nye Xbox. Den skulle have vibrator ved hver aftrækkerfinger. Eller aftrækkerknap. Uha, det lyder frækt. Så når du fyrer... Hvordan aktiverer du den? kan den bokkes? Det må jeg gerne vide, tror jeg. Hvorfor er der det, hvor man skyder? Fordi så kan du mærke, at du skyder. Det kan man sgu da alligevel, når personer ryster. Men kun ved aftrækkeren. Nå. Er det ikke træls? Det ved jeg ikke, altså det må man selv bestemme. Det sidste ens finger helt fucking følelsesløs. Det jeg gerne vil vide, det er, om der kommer nyt Spyro. Men det, jeg tænker bare, med begge aftrækkere, så tænker jeg, hvad fanden? Den anden, det er jo sigteknappen. Så to fingre, der er følelsesløs. Kommer til at sidde sådan her resten af sit liv. Velkommen cool, til Afghanistan. Hvorfor sidder du og sidder der? Hvad? Det lyder da bare nice. Hvad? Hvad?
Hej, jeg hedder Mr. Fawzi, goddag. Bare så begyndt at sætte sådan en meat-hook i dem. Prøv lige at høre her. Kom lige i den cykel. Det er sådan, Dolken fik sin navn, der. Skal jeg kille de rigtige steder? Det er sådan, at han stak lidt med røven på dem, så kunne han ikke få den ud. Han fik bare røven med. Jeg elsker Mikkels ansigtsudtryk bare ender sig. Sådan der. Vi kilder ikke lige det rigtige sted. Begår. Jamen, jeg tænkte lige på, hvad var spørgsmålet lige før? Hvad spil du spillede med controller? Hvad spil du spillede med mus og tastatur? Jeg skal lige have noget drik, fordi det gør de også. Nå, så skal jeg også. Åh, oh, der er ved... Nej! Hvad sker der? Han er ved at drukne sig selv. Der kom kaffe ud! Hvad er det til Quasimodo? Det tror jeg også. Et smaralde! Okay. Highlights lige der. Esmeralda! Der kom kaffe ud næsten på. Jeg skal være ham der, den flotte prins. Det er jeg, som der stjæler min dame, kraftedeme mand. Jeg tror lige, vi kan nå et emne mere. Så så man lige... Hva? Hva? Kan vi ikke mere? Det er helt godt. Skal vi gøre det mere? Ja, så... Har du flere spørgsmål? Ja, så. Jeg kan godt... Vi skal ikke færdige med Xbox-spørgsmålet endnu. Xbox. Hvad spiller du så? Hvad spiller du så? Jeg spiller faktisk alle spil, jeg kan komme til med controller. Spiller du CS med controller? Nej. Ej, CS, der skal man sgu bruge mus. Ja, jeg prøvede faktisk med controller her forleden dag, fordi jeg fandt ud af, man kunne, men det var lort. Men jeg fik en masse kills, fordi jeg brugte strafe shooting. Ah. Og aimbot. Ja, og aimbot. Og wallhack. Og maphack. Oh, ja, jeg vimmer stadigvæk med Diablo 2-account, der er blevet blandet på grund af, at en af mine venner brugte maphack. For min CD. Diablo 2, det var et fedt spil. Ja, fuck kæft, hvor er Diablo 3 et lortespil. Man kan ikke spille med controller, så gider jeg. Jeg forstår ikke, hvorfor okay. De har ødelagt Diablo. Here we go again. Hvorfor? Jamen prøv, det er fuldstændig rigtigt jo. Fordi halvdelen af det hold, der lavede Diablo 2, er gået over til et andet firma, som lavede Torchlight 2. Jamen, Torchlight 2 er jo det spil, som Diablo 3 skulle have været. Jamen prøv lige her. Nu tabte den skrue. Ja, det... Nå, men hvad det jeg vil sige, det var, at det kan godt være Torchlight 2, at det har de elementer, som man gerne vil have set i Diablo 3. Ja. Men! Det er fagsing, jeg... Man mangler Diablo! Ja. Men til gengæld er historien så dårligt skrevet i Diablo 3, at så snart man får den anden eller tredje quest med Lea, så ved du det, Lea! Hvad? Hvor skal der ikke have en dø? Jeg ved det. Det ved jeg da ikke. Spoiler os. Nå. Hvis du ikke det? Ja, det ved jeg ikke. Jeg spiller ikke spillet. Han er ikke død. Jeg tror ikke, han er død. Jeg tror ikke på, han er død. Hvad fanden laver han nu? Han gider ikke snakke om Diablo. Så han er fint, som han så ligger der. Jeg synes, det er meget pænt sok, han har. Hvad siger hans mund? Man kan bare se, at han vil smile. Jeg skal bare se hans dobbelt hey. Men Mikkel, har du prøvet Path? Hvad? Har du prøvet Path of Exile? Det skulle vist også være en Diablo 2-klon. Men det skulle vist være fucking fedt. Ja. Det har jeg også hørt. Har du prøvet Dark Souls 2? Det skulle vist også være rigtig fedt. Og rigtig svært også. Dark Souls 2? Var der kun en etter? Nej, det er en tur. Ja, det kan godt være, der er en etter faktisk kun. Nej, jeg er ellers læst, at der faktisk er blevet afsløret, der kommer en 2'er. Okay, så er det 1'eren, de spiller nu. Okay, god lang. Kom her næste år, faktisk. Fuck, hvor er det nice. Nu når vi snakker om udgivelse, skal I have GTA 5? Det er nok det spørgsmål, jeg bliver stillet mindst på livestreams. Ja. Jo, Dark Souls. Jeg har ikke efter, jeg får det. Men hvad synes I om historien er tredelt? Fuck det, jeg skal bare spille online. Hvad siger du, Michael? Hvad vil du gerne sige? Nå, ham. Ja, hvad siger du? Jeg vil også gerne spille GTA 5. Åh, mor. Mig og Asger har en hule.
Hvem af de tre karakterer synes I i hvert fald ser fedest ud? Jeg har faktisk ikke set så meget på dem. Jeg synes, det er ham i jakkesættet. Hvad fanden er den hedder? Ham der... Ham den ældre der. Ja. Han hedder Michael. Skal I spille ham skal jeg være! Man skal jo spille dem alle tre jo, det er det der problem. Ja. At det er ikke karakterudvikling på én person. Hvor du for eksempel i GTA 4 havde Nico... hvad fanden er den hedder så efternavn? Der havde du hans udvikling fra at komme fra skibet til at... Ja, jeg har ikke spillet spillet igennem, fordi jeg synes ikke, at GTA 4 var sådan en stor succes. Der er to slutninger, så... Nå, okay. Jeg vil ikke afspørge noget. Men, nej, der er et eller andet med, at... og så det der, ikke? Og så gør man lige det der, så skyder man ham der, og så bliver det... Altså, forskellen på GTA 4 og GTA 5 er jo, at GTA 4 havde de der to DLC'er, hvor du havde de der to figurer, de der to andre figurer. Ham der rockeren, og så ham der neofyren, der var bodyguard. Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Åh, ja. Det er Michael. The Ballad of Gay Tony, og... Ja. Johnny... et eller andet. Og Johnny Depp. Gay Tony, det var ham. Ja, Gay Tony. Depp. Ja, lad os sige, Johnny Depp og Nia. Helt godt i Johnny Depp. Og hvad er The Lost and, Lost and Damned? Jeg synes, Johnny Depp er en udmærket skuespiller. Og The Ballad of Gay Tony, det var sådan, det var. Men det hjælper så også på, at han laver film sammen med hans... Eller sammen med, hvad hedder hun? Tim Burton. Tim Burton og Tim Burtons kone. Tim Burtons kone og John Depp er virkelig, virkelig god til at spille sammen. Og Tim er virkelig, virkelig god til at skrive film. Ja, det vidste du godt nok ikke, var Mikkel. Ja, det vidste jeg faktisk ikke. Bellatrix. Bellatrix. Prøv lige at researche alle de Johnny B. Depp-film, du har set. Johnny B. Depp. Johnny B. Depp. Johnny B. Goose. Der er stadig lidt kaffe i hansen. Johnny B. Deep. Johnny B. Det jeg skulle til at sige, var jo, at forskellen var... Hallo, Mikkel. Ja. Skål. Jeg har ikke mere. Han er lyder sig selv. Nej, jeg heller ikke. Nej, heller ikke. Det lader bare små. Jamen, forskellen... På hvad? På GTA 4 og GTA 5 var jo, at du havde GTA 4 med de der to andre historier, hvor der var de der... hvad skal man sige? De der to andre figurer. I 5'eren, der har vi jo alle tre figurer. De har noget sammen jo. Så det er sådan... Man udvikler karaktererne, fordi de har hinanden sammen, ja. Men i GTA Vice City havde du også kun Tony. Det er rigtigt. Også og i GTA San Andreas. Der havde du Tommy Vercetti. Ja, Tommy, der er Tommy, sorry. Ja, Tommy. Hvem kigger du på? Hvem er os? Jeg kan se, du kigger på noget. Hvad kigger du på mig? Skal du brønne for? Jeg kan se, han så er kiggende i Jørgensen. Hvad laver ham dernede? Og i San Andreas havde man... CJ. CJ. Der er der også kun én... hvad hedder det? Ja, udvikling af en karakteres liv og historie. Hvor fanden sidder du og gør sådan der? Jeg hedder sgu da nedad. Ja, det er her nedad. Men det er lidt... Nej. Det er ikke bliver lidt svært. Det bliver lidt svært at vende sig til, Potter. Det med, at man skal være tre karakterer. Og ja, det lyder lidt skuffende jo. Men nu ved jeg, at Mr. Fausing har spillet meget MTA, som er multiplayer. San Andreas. Fordi han har spillet sammen med mig. Og jeg har også meget, vi har spillet meget i Los Santos, den der by San Andreas, og jeg ved, at noget af spillet GTA 5 kommer til at foregå i Los Santos, fordi man kan se nogle af hintene i videoen. Jamen altså, det kommer til at foregå i Los Santos, bare omkring 5 gange så stort. Det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Så går man tilbage til de vante omgivelser. fordi at San Andreas var jo det mest populære spil, I lavede. Hvis I tog, de har jo sagt, at hvis man tog Los Santos fra GTA San Andreas, og så Liberty City fra GTA 4, sat størrelsen sammen. Så vil man få... så vil man ikke engang få den samme størrelse, som GTA 5 får, fordi GTA 5 er større. Og måske er det derfor, man er tre personer, så er tre gange så stor. Happy day. Happy day. Oh, happy day. Undskyld. Hvor er det sådan, Michael, han sidder henne? Han sidder til højre for dig. Venstre for dig. Der. Ja, der. Ja, der. Det må du altså virkelig undskylde. Ja. Har du gjort noget forkert? Ja. Hvorfor kigger I ind på den der planet, der? Hvad? Nu har du gjort min kat ked af det. Hun er meget sur. Sur for at se det nære ud.
Den ser lidt sur ud. Det er det, han siger. En kamphund. En kamphund? Så, Potters ansigt. Hallo, inden det går helt amok, vi skal have et spørgsmål til. Ja. Ja. Skal I have det nye kort? Der er også et spørgsmål, jeg får. Nu tager jeg et spørgsmål, jeg får meget, meget tit på min livestream, selvom jeg har svaret på det tusind. Hvad optager du med? Nej, ja. Hvordan livestreamer man? Nej, men skal I have det nye Call of Duty, når det kommer ud? Og hvordan synes I om planen, som Activision kører med, og Infinity Ward, at de udgiver et spil hver år, lige meget hvor godt det så end er, så udgiver de et år. Tredje gang! Tredje hængning. Så må man ønske. Look Activision, look Activision. Det skulle da forsakeren for Simple Plan. Jeg har lige hængt sig. Simple Plan? Simple Fly? Altså, han har hængt sig til tre gange, og han sidder der og bare glor. Det er ikke Simple Plan forsakeren, det er Jesus. Men hvad er du... Hvad du sagde spørgsmålet var, om vi skulle spille... Du mangler bare et fuldskæg. Hvis man skulle... Om vi skulle spille Call of Duty, og hvad vi siger til, at de vil udgive det hvert år. Ja. Altså planen for eksempel som EA... Okay, må jeg godt svare, den er meget hurtigt? Ja. Nej, og det må de selv om. Men forskellen på for eksempel Battlefield, som er et lignende spil... Jeg vil ikke sige, det er det samme spil, for det er det overhovedet ikke. Men et lignende spil udgiver et, når de er klar. Jeg ved godt, at de er klar med Call of Duty, whatever. Men det virker bare som om, vi skal bare have penge i kassen, ved at de pumper et spil ud hver år. Og så stjæler de, eller ikke stjæler, men mere så bliver uoriginale. Jeg har faktisk en nyhed. Jeg ved ikke, om I har hørt det, men Blizzard har jo lavet World of Warcraft. Det ved jeg godt, I har hørt. Har de lavet World of Warcraft? Nej, er det rigtigt? Jeg vidste, jeg skulle formulere. Mikkel sad parat til at lave det der, den der reaktion. Han sad bare parat. Jeg vidste, jeg skulle have formuleret det på den måde. Nej, det kan jeg ikke. De har jo så annonceret, at der kommer... Jeg er helt chokeret her. Det er fandme monster. Hvad har... Jeg var sikker på, at det var Kobær, der havde lavet det. Ja, jeg tør ved... Jeg er nødt til at finde en regning frem, for det må jeg da hellere betale, fordi jeg er så chokeret over det her. Jeg kan forudse på det, han siger. Blizzard har annonceret, at de vil lave en ny udvidelse til World of Warcraft, og det skal omhandle... at man kan nu være flamberende digimoner, der skyder med tacos. Og så Helle Thorning-Schmidt skulle også være med et eller andet sted. Wow. Okay, de har annonceret, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sætte dem videre. De har annonceret, at to nye, efter Mr. Badaria kommer der to nye expansions til 95 og til 100, level 100 og level 95. Men det er ikke det, der er nyheden. De har jo hele tiden haft et MMO ved siden af, som hedder Titan, som vi ikke har hørt noget som helst om andet end navnet, som er en work in progress titel. Men de har skrottet alt, hvad de foranværende har lavet med Titan og begyndt forfra. Hvad tror I, der vil ske ved Blizzard med den nyhed, der er sket nu her? Tror I, det rammer dem på fanbasen, eller tror I, det bare... Jamen, det er lige meget. Det er jo et helt spil, de flopper, i princippet. Er det et godt tegn? Fordi vi ved jo godt, at Blizzard har lavet fejl. Diablo! At de har lavet fejl før i tiden. Og de har fucket nogle ting op, og de så har måttet gå tilbage igen. Jamen, nu er jeg jo ikke en Blizzard-fan, men det lyder stadig som et godt tegn med, at de faktisk starter helt forfra, fordi de kan se, at der ikke er en gang med det, ikke? Og så bare vælger at udskyde det lidt længere, i noget længere tid, men starte helt forfra. I stedet for, at man laver et spil, og så er det, at man bare smider det videre og videre, og så er det, at man udvikler det videre fra der, hvor det var, og så tænker jeg slet ikke på, men nu hvis vi starter forfra det, og måske laver det bedre grafik eller sådan noget. Ja. Nej. Bum, Duke Nukem Forever. Jeg tror det er et rigtig, rigtig godt tegn fra, at et firma vælger at announce, at de skrotter en idé, i stedet for bare at køre. Lad os se her, nu har vi lavet det nye SimCity. Det virker bare 100%, drenge. Det virker bare. Jeg vil gerne lige afbryde et kort øjeblik, ikke? Ja. Tror I, den er fake? Ja. Ja. Mikkel, kan du ikke lige overtage 2000? Jeg skal lige gå i 2000. BB. Hva? Gik han lige? Hvad sagde han? Han skal lige ud og skide. Sagde han, at vi skulle overtage det hele? Vi skulle overtage det hele. Velkommen til Potter Experience, hvor der er hardcore på... Hvorfor er du laver den her, Michael? Fordi... Hvorfor laver du den her? Og hvorfor står du der over feriegymnastik her? Dobbelt pindetræning.
Double penetration. Nå ja. Ja, ja, kaptajn Klo. Jeg har faktisk en blæser. Jeg er en lille Klo. Jeg skal lige på, sådan den virker. Og jeg er ikke rigtig Klo. Kan I godt høre, at det blæser? Ja. Nej. Den står her og blæser her. Nej, den blæser ikke. Nu. Kan I høre det? Ja. Nej. Fuck, den blæser, man. Hold kæft. What is he? Cowabunga! Cowabunga! Åh, du er ligesom Bernhard og Bianca. Hej, mit navn er Mikael Bøkær Pedersen, og nu vil jeg vise jer Jackass. Hold. Stik jeg bare med tungen i blender. Eller blender. Blenderen. Det her er faktisk også ved, at du helt kom til at kalde sådan blæser, mand. Hold. Det er jo også en slags blender. Du er nok til at gøre det. Nej, ja, altså, kat din blinder. Ham derovre, han er dum nok til at gøre det da. Au, for helvede. Nå, hvad skal vi finde på? Vores egen spørgsmål, så eller hvad? Ja. Vi snakkede. Og nu hvor du nævnte det der med, hvad hedder det, den der sko, den er real eller fake. Har I hørt om 3D-printning? Ja. Mm. Fuck, det er vildt. Så er tilbage. Ja. Det tilbage. Ja, det har været fremme i mange år. Har I set, at de har printet guns? Ja, det så jeg faktisk lige. Det var en Halo gun, åbenbart. Der var en, der havde printet ud. Halo gun? Ja. Hold. Halo pistol. Hold. Altså, det, så det, der, det er jo så det, som der altså kan være lidt problemet jo, fordi ikke nok med nu, at vi har piratkopiering af spil, og det der, men nu kan vi jo også piratkopiering af merchandise. Det er faktisk rigtigt. Og man kan snart begynde at kopiere mad. At vi kan printe tallerkener og kniv og gaffel. Der er faktisk et universitet her i Odense, der bruger 3D-printeren til og som et studieberedskab. De udvikler systemer ved at bruge deres 3D-printer til at lave modellen. Hmm. Ja. Hmm. Ja, ej, jeg ved faktisk ikke, om det er i Odense. Jeg tror, det er i Odense. Hvor meget koster sådan en 3D-printer? Det ved jeg sgu ikke. 5 milliarder. Jeg tror, jeg tænker mig at købe sådan en 3D-printer, og så prøve at lave en 1-til-1 model af Bjarne Reuter. Bjarne Reuter, hvorfor lige det? Eller ham? Han er en god forfatter. Forfatter? Han var jo forfatter. han er mere forfatter. Nå, men hvad var det der andet spørgsmål egentlig? Skummetarsen er en god bog. Det andet spørgsmål... Nej, men det er Ole Lund Kirkegaard, fuck. Nej, men jeg kan faktisk lige tænke om et spørgsmål. Et todelt spørgsmål, fordi nu ved jeg, at der lige har været sådan et YouTube-møde i København, sådan et officielt YouTube-partner-møde, som næsten ingen er så med til. Jeg tror kun, der var 3-4 YouTubere, som man sådan lige... jeg lige snakker med i hvert fald, eller har kontakt til, der var med. Hvor ser I YouTube om, lad os bare sige, 3 år bare? Og hvor ser jeg selv på YouTube om 3 år? Tror I, det bliver en tv-kanal, man bruger? Eller tror I, det bliver en... Altså, det bare bliver ligesom... Det var før i tiden, hvor det bare... Nu går du ud og ser en video, så går du hen og ser fjernsyn. Og hvor ser I jer i det store system? Hvor mange spørgsmål skal du lige stille? Det er det samme spørgsmål. Jeg omformulerer det bare. Hvor ser jeg selv... Okay. Altså, vi kan jo allerede se YouTube i fjernsynet jo. Der er de der smart TV's. Okay, hvor ser I YouTube om 3 år? Hvordan ser I konceptet YouTube om 3 år? Det er det første spørgsmål, så skal nok tage næste spørgsmål. Har I hørt om Google Glass? Der ser jeg i YouTube. Om 3 år. Google Glass? Google Glass. Kommer der Google Glasses? Ja. Jeg mener faktisk, de er ude nu. Og kan man sidde på nettet med dem? Ja. Og hvad fanden styrer man så? Du taler til den. Der er faktisk et spil, hvor du taler til den også. Det hedder Wargame eller sådan. Endgame. Tom Clancy's Endgame, hvor du sidder. Group 1, attack, og enemy 2. Tom Clancy's Rainbow Six. Og det mærkelige er, at du kan kun se det. Så prøv at forestille dig, hvis du ser en eller anden sjov YouTube-video. Og du bare sidder der og flækker af grin inde i bussen. Og der er bare ingen, der aner, hvad fanden du sidder og lever. Du kan sidde og sætte borte på den jo. Om 3 år, så ser jeg YouTube-video. Rainbow Six. Fire! Commandos. Fire! Commandos! Hold ikke igen.
Det er ikke et af de spil, man skal spille i lufthavnen. Jeg har været der. Og pind der, done that. Ja. Det ser vi. Hvad? Gjorde du forkert i lufthavnen, eller hvad? Nej, nej, det er bare... Jeg er ikke glad, at du tager planer med en. Og for fanden er det så mærkeligt pludselig? Ja, jeg har tændt for mit lys. Det er fordi, at solen er skiftet. Can't see shit. Can't see scheisse. Ja, du kan ikke se mig. Alle kan se mig. Der kommer en ny lorebog til Diablo i oktober. Lorebog? Mhm. Book of Tyrael. Let there be light. Igen, Mikkel. Oh. SimCity. Månedens udgivelse. Ja, lad os tage den. Vi er i juni måned, ja. Hvad kommer der i juni måned? Der kommer en ny film her. Ja, både film og spil og bøger. Det kan vi lige så godt. Åh, kommer der ikke en 4 Fifty Shades of Grey snart? Der må snart komme en ny Game of Thrones, for han skal til at være færdig nu. Kommer ikke snart den nye med Paul Reichardt? Hvorfor fanden kan man ikke se Game of Thrones på Netflix? Ja, det forstår jeg heller ikke. Den ligger i dansk TV. Kan man ikke? Man kan da se Spartacus, kan man ikke? Jo, den har set. Nu vil jeg gerne se Game of Thrones. Jeg vil have sæson 2 af Walking Dead på Netflix. Der kommer... Hvad? Jeg vil så gerne se, det skete på Møllegården på Netflix. Nå, men så kan jeg jo tage en... Et klip fra, hvad hedder det, Son Michaels arbejde. Son Michaels? Han er, ja. Hva? Ja. Hvad er der udgivelse i juni 2013, det er Thomas Spencer, der har lavet det. Nå ja, der var sådan en top 5 af den, ja. Ja. Jeg nåede ikke at stemme. Jeg søgte bare på Google, og så fandt jeg den. Men jeg blev enig i nummer 1 alligevel. Job at have for the win. Jeg er enig med mig selv om, at det er ikke særlig sundt, det her. The Last of Us. Prøv lige at lave en dobbelt hage. Hvad hedder det? Kom! En drej, din ned fra et dobbelt hage. Ej, det kan du fandme godt gøre bedre. Kommer der et nyt spil af Leisure Suit Larry? Kom i gang! Hvad siger du? Ja, der er Leisure Suit Larry Reboot. Fuck! Leisure Suit Larry? Ja! Ja. Det ved Mikkel, det har Mikkel ingen anelse om, hvad. Tror jeg ikke. Jeg aner ikke, hvad Leisure Suit Larry er. Vi er ikke, hvad Leisure Suit Larry er! Nej! Det er manden, der prøver at score damer konstant. Spil ikke ud på, at du starter med små kugler, og så skal du op og have store cojones. Og det får du ved at score lækre piger. Det er et utroligt mærkeligt spil. Ja, sådan, og det starter, og spillet er helt tilbage til... Hvad Leisure Suit Larry han skulle gøre. Erotiv! Jeg spillede det med 3D. Den der til PlayStation eller? Nej, til PC. Nå. Den sidste jeg spillede, det var en PlayStation 1. Det var det sidste jeg spillede på. Det var the last one you played. Det var også det der. Der kommer et Deadpool spin, hvis jeg ved hvem han er. Nope. Marvel Hens. Det er den forkerte vej du peger, Mikkel. Jeg nåede bare lige at se det over på skærmen. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Hvorfor sidder der en ledning? Lige ved siden døren. Hold. Det er til computeren. Det er power. Det er power. Når denne livestream skal slutte, så skal han trække et stik ud. Ja, det hvis jeg vil tabe, så... Hvorfor kan jeg tage det i livestream? Der kommer et spil, der hedder Remember Me. Har du hørt om det? Det er da også livestream. Det er live lige nu. Remember Me. Remember Me. Oh, det glæder jeg mig til. Det er sådan, du glæder dig til at blive husket, eller hvad? Det er sådan, hvor ja. din personlige hukommelse er blevet digitaliseret, købt, solgt og handlet med. Præcis. Ja. Det lyder til at være et spændende spil, og det kommer om 7. juni, det vil sige 4 dage. Fra denne video blev opdaget. For I forsat. Hej, et. På det er spændende, det er spændende spil. It's gonna be so good. Og så kommer Splinter Cell Blacklist Blacklist den 22. august. Kommer LOL også, eller hvad siger du? Det er også. Ja. Og FIFA kommer i september. Splinter Cell Ultimate Black LOL. FIFA 14, det kommer i september, det er rigtigt. Ja, 26. september. Vi har Civilization 5 kommer her den 12. juli. Kommer spillet af Dark.
Ja, det, så, det overrasker mig, da jeg kigger på det. Det er ikke til et stort spil. Det kommer kun til Xbox og PC. Det er sådan et snigespil. Er det så blevet portet lige så godt som alle de andre Xbox-spil, der er blevet portet til PC, ikke? Ja. Det er ikke engang. Jeg tror ikke, det er et stort firma, faktisk, der har lavet det. Men det er sådan, hvor du er en vampyr, der sniger sig rundt og suger blod og alle mulige andre. Du er fucking awesome. Hvad laver Mikkel? Kan du høre, hvad det er for melodi? Prøv lige en gang til, prøv lige en gang til. Det er The Song of Lannisters, eller hvad? Jo, du går efter. Vælge stille. Ej, hold nu kæft på... Nej, jeg har den. Kig igen. Pokémon, du skal... Hold! Det er sgu da ikke The Final Countdown, mand. Prøv lige igen nu, når vi ved det. Prøv lige igen, så. It's the final countdown. Deleted. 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 Motherfucker. Nu er jeg helt rød i hovedet, Mikkel. Det vil jeg fandme også blive, hvis jeg lige har sat og spillet på en dåse. De kalder det spilledåsen. Spiling dice. Spiling dice. Han får så meget dåse. Jeg sagde, at vi skulle misunde ham. De kalder ham dåseåbneren. På Simple Plan. The dice opener. The dicing opener. Dose Simple Plan. Jesus. Nå. Er der flere spørgsmål? Nå, ja. Har vi det? Ja, vi har et spørgsmål mere. Har du det? Hvornår fanden går vi i gang? Er der lyd på, Potter? Ja, ja, det er det. Så ikke for sjov. Hvornår går vi i gang? Nu skal vi ikke bare filme klokken 10, eller hvad? Hvorfor kigger du hen på skærmen, mens du kigger den vej? Det skal du ikke. Nå. Hvad er det? Det er en ordentlig dildo. Nå, det er en Snickers. En Snickers. Hvor vil du udtale dit eget YouTube-navn så, Mikkel? Coolage Brothers. Coolage Brothers. Ej, det... Coolage Brothers. Coolage Brothers. Coolage... Ej, det kan man ikke... Det kan man ikke sige på en show. Coolage Brothers. Coolage... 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 Kolasse-brødrene. Hallo, Mika, prøv lige at se sjov ud. Hvem er os? Ja, hvem er os? Men Mikkel, hvor ser du dig selv om 3 år på det der YouTube? Vi fik aldrig besvaret på, hvor YouTube er om 3 år. Om 3 år? Bare om 3 år, for jeg tror, det går hurtigt. Så sidder jeg ude i en skov og spiser græs. Og så kommer løvernes konge nemlig ind i billedet. For når vi dør, så bliver skoven til græs. Det er græs, som antiloperne spiser. Du tog min replik! Spoilers. Spoilers? Kan du se derude, Simba? Der hvor lyset ikke længere er, der må du ikke gå ud. Ej, nej, sådan er det ikke. Vi kan prøve at sige det. Hold nu kæft! Hvad er det der, far? Det er Brøndby. Der må du aldrig gå ind, Simba. Hold kæft. Molle, hvad er det for et hold, du holder med? Ja, det er i hvert fald ikke Brøndby. FC Midtjylland, er det ikke det? FC Midtjylland! FC Midtjylland! Hvor mange penge er Brøndby værd nu? Ingen. Tror jeg. Hvis du er heldig, så kan du få en hotdog for dem, tror jeg. Jeg har en 50 øre. Nej. Jeg står så nok. Hvor ser, Molle, hvor ser du dig selv om 3 år på YouTube? På YouTube? Ja. Så sidder jeg, i, forestiller mig København, i en lejlighed, hvor jeg aldrig går ud, og så sidder jeg kun og laver videoer. Og så har jeg nogle buddies, der bor ved mig. Så også laver YouTube. Og så laver vi bare YouTube. Nej, jeg ved det ikke. Jeg tror faktisk ikke engang, jeg laver en video om 3 år. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke sige det. Nej, den er svær at sige. Nej. Fordi om 3 år, der har du også gjort det 5 år. Ved jeg i hvert fald, du har. Det kan jo godt være, at jeg ikke gider i morgen. Ja. Morgen?
Det er også svært, jeg giver dem et år. Jeg gør det, jeg gør det i hvert fald ugen ud. Jeg tror, om 3 år, så bliver jeg interviewet TV2-nyhederne, på grund af, at jeg er den første, der har lavet en 1-til-1-kopi af Bjarne Reuter. Lord. En hvad? En 1-til-1-kopi af Bjarne Reuter med den der 3D-printer, det er om 3 år, så bliver jeg super. Hvad er nu, han hedder, ham der... Bertel Hård, ham der råber og skriger, ham der, interviewer. Ja. Kan vi ikke lave en kopi af ham? Jeg kan ikke huske hans stemme. Bertel Hård? Han siger noget, jeg ikke det, hvor han bare siger, at det er kraftedme ikke i orden, det her. Nej. Det er kraftedme ikke i orden. Nej, det er landet med, at han siger... Kraftedme ikke i orden. Se på min sove overskæg. Han sidder kun nær og spiser risengrød. Nej, det skal vi være søde, Bertel Hård. Han kan ikke gøre, for han har noget svineri. Dumme bøssesvin. Jeg har forresten, nu når vi er inde på politik, så kan vi lige så godt blive her. Har I læst, læst de ekspladet søndags? Et sekund. Nu skal I lige hænge selv. Ej, vi har jo brugt sgu stolen den her gang. Skal vi sætte nemme og hoppe ned og brække nakken, kan jeg godt sige jer. Og på tredje dagen, der rækker fuck. Han så. Ej, jeg tør næsten ikke. Hallo. Jeg har faktisk været faldet på røven, ikke er løgn. Nej, hvis I læste ekstra, nu har du hængt dig selv, så kan du godt svare. Har I, nu det er jo blevet gjort før, Anders Fogh, I ved godt, han skred fra Danmark, og blev, hvad hedder det? EU-kommissær. Præcis, generalsekretær i FN. Helle Thorning har nu fået det samme tilbud næsten. Hun kan blive udenrigsminister i det nye EU, eller i EU-rokaden. Det må vi håbe, det ikke sker. Hvem? Helle Thorning. Nu skal han også lige ud og hænge sig, tror jeg. Jeg har en kuffert. Værsgo. der er en taske til dig her. Og der er rødt. Så det er bare ned, og der er noget rødt i, hva'? Hun er da så sød. Rød satan. Hendes... Jeg skal også snakke pænt om kineserne. Hva? Ah, nej, indianerne, sorry. De er røde. Kineserne? De er gule. Og de er indianes. De er indianes. Det lyder som sådan en tysker, man. Er det rigtigt? Hun er jo ikke så rød mere, faktisk. Hun er faktisk blevet mere blå, jo. Hvor fanden får du alt det chokolade fra? Det er den samme chokolade. Er det det? Har du puttet den i papir igen? Hvorfor æder du så langsomt? Ja, ja. Altså, et eller andet skal jeg holde den med. Det er sådan en håndtag. Wow. Nu kan jeg bare forestille mig alle de der kommentarer nedenunder. Nej, hvor er jeg sulten, og hold kæft, det her, det tager lang tid, og nej, hvor er jeg sulten, og... Den har også taget en time nu lige om lidt. Jo, det er ikke den kolde, der er noget i. Fuck, det er lunken. Ja, det var mit også, det sidste der. Det er den her også. Jeg skal lige sige til de tre andre drenge, kan ikke se, hvad jeg laver. Så alle de der beskeder, jeg har sendt til jer, sådan på de der papirer. Så han har bare sat igennem hele livestreamen og bare stået og rystet klunker op i webcam. Så alle de der papirer, jeg viste med beskeder på, dem skal I bare skrive ned i kommentarerne, hvis det er. Bare, har du vist papirer? Ja, jeg har skrevet ned på sådan noget stykke papir, så har jeg bare vist op til kameraet. Fordi I kan alligevel ikke se det, og I ser jo. Ikke, og I ser jo ikke min video alligevel. Hvad fuck laver Michael? Hvem er dem? Du kan jo kraftigt som også sige Michael Eriksen. Så kan du fucking vælge, hvem er os, mand. Altså. Fuck, du ser spooky the fuck out. What the fuck, Molle? Det er sjovt nok, vi hedder alle tre Michael, og vi går alle tre med briller. Det er faktisk så korrekt. Ej, fuck, hvor uhyggeligt det endelig. Fuck, jeg ligner os hinanden. Ja, de har ikke noget skæg, de to der. De har også kort hår, begge to. Og vi er alle tre over 20. Eller alle fire, faktisk. Mikkel, er Mål, er du over 20? Ja. Mikkel, kæft. Mikkel, er du over 20? Nu holder du. Så hold dog. Jeg har kraft det med 23, mand. Er du 90'er? Nu holder du! Er du 89'er? Ja!
Hvad? Ja, og du bliver overrasket hver gang. Det er rigtigt. Du har fortalt mig det før. Du sagde det første gang, vi snakkede sammen også. Jeg faktisk, jeg tror, jeg er en nykse her. Nu holder du fandme, Molle. Hvor gammel er du? Now you hold. Jeg er 21. Okay, så er du yngst. Hva? Hvor gammel er du, Potter? 22. Jeg synes ikke, vi skal snakke om alder. Jeg er 90. Det synes jeg heller ikke. Altså, det er sådan noget, jeg siger til ansøgerne. Alderen er, altså, alderen er når jeg er færdig med min uddannelse, så er jeg lige så gammel som Molle i dag. En lille en til næsen, ja. Jeg ligner stadigvæk en fucker på 19. De kalder mig gammel dreng. Du er fandme en gammel dreng. Søde alder er bare et tal. Også om der er 5 år imellem. Altså, hvor lang tid skal den her video lige foregå? Det er dig, der bliver ved med. Du har et spørgsmål til. Du har et spørgsmål til. Det er kraftigt, gået en... Hvor lang tid er det gået? Der er gået en time, jo. Hva? Ja. Sidste spørgsmål, hvor lang er den? Det skal jeg sige dig. Så Matador er færdig, Mikkel. Du glemte det. Jeg kan ikke forstå, hvorfor... Så skulle Son Michael jo tage videre, og så sætte hånden den anden vej. Nå ja. Se! Så langt. Prøv lige at gøre det. Prøv at tage hånden derhen, så når min den kommer. Ja. Altså, så skal de vente den, og så gør vi sådan her. Og på det øjeblik synes jeg, at vi skal stoppe. Hvad Michael, yeah. Hvad Son Michael kalder live stream. Det skal vi sige. Vi kan afslutte med hver især at sige, hvad der kommer på kanalen den næste uge, bare tror jeg. Det er et svært spørgsmål. Jeg stillede det også sidst. Altså vores egen eller din? Vores egen. Ja, hvad tror du der kommer på min kanal? Potters Extreme Strip Show, hvor han henter tilfældige, eller ja, kidnapper tilfældige tøser. Og... Peger du på dit eget navn, Molle, eller har du hånden op? For jeg sidder og peger på mit eget navn. Okay, godt. Okay, så kan jeg godt tage min hånd ned. Hvad vil du gerne sige, Molle? Ja, der kommer noget FIFA 13, så kommer der noget GTA Vice City, så kommer der noget Minecraft, og så kommer der noget Ticket med The Genix, og så kommer nok også en lille op, tror jeg. Det er ikke bare voldspændende. Er det ikke til alle hverdagene? Det er fandme tæt på. Det er fandme var det, close. FIFA, GTA, Minecraft, Tekken, Vlog. Det var 5. Vlog, sorry. Så har vi en. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Der er noget, I kan sidde og se i hverdagene. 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 Hvis du er... Hvad sker der på din kanal, Michael? der kommer en ny top 7. Handler om. Coop. Coop-spil. Det skulle jeg, det der supermarkedet. Jeg kan allerede sige, det er top 5 på den liste. Supermarked. Splinter Cell 1, Splinter Cell 2. Hvad med Rainbow Six? Lidt. Rainbow Six. Det er lidt sjovt, når man er kun 3 personer i det spil. Er man ikke det? Hold. Jeg sad med Rainbow Six Vegas, og der var man kun 3. Skider du? Hvorfor hedder det Rainbow Six, når man er 3 personer? Gør lige, det var sådan en stone face til sidst. Hvad fanden er det, du sidder og siger, Michael? Hvad har du lige sagt? Jeg sagde... Jeg har spillet Rainbow Six. Jeg nåede ikke engang at sige den færdig. 2. Du må ikke sige det igen. Rainbow Six? Jeg ved ikke om det er glæde. Hvad fanden sidder du på? På mine knæer. Klæder. Om der knies. Og I love it, Annie. Ingen. Okay. Jamen, skal vi ikke bare stoppe den der? Vi mangler Mikkel. Hvad kommer der på din kanal, Mikkel? Med din ene megabit.
Det skal jeg fortælle dig. Ikke? Nu skal jeg lige sidde og ramse op her. Lad mig høre. Der kommer noget Skype her. Så kommer nogle highlights her. Jeg kan ikke sige, hvad det er for nogen, fordi jeg skal altid sikkert kigge det igennem, selvom det er sjovt. Og så kommer der noget andet her. Og så kommer noget fjerde her. Ikke lige, hvad det er for noget. Han lige lidt for Ghostbusters. Right up and up. Fuck, du har uhyggelige øjne. God, mand. Hvem er dem, fordi jeg kigger på Potters profilbillede der. Så er det hans øjne. Fuck, you're green as fuck. Øjne. You hit grind. You rhyme with the grind. Mikkel, hvis man er for gråt, hvad er man så? På dit engelsk. Hvis man er hvad? For gråt. Det er ikke et ord. For gråt? Det er ikke et ord. Hvis du græder. Hvad vil du sige græder så? Hvad vil du sige græder så? Altså, hvis man græder? Ja, på engelsk. We greatest, eller hvad? Nu kæft. Hvad? Hvad mener man på engelsk? På de der mærkelige engelsk. Det grænes. Nej, nej, du græder. Du græder? Ja, hvis du græder, så græder du. Så græder du, okay. Okay. Men det er svært noget med engelsk, jeg gør. Okay. Holder, du har ikke fortalt, hvad vi kan finde på din kanal. Det der har kom... han da. Vi er færdige nu, vi skal se videre. Udover det, vi ser lige nu. Trueface. Det her, det kommer til at blive en ugentlig event. Og det kommer til at være midt i ugen. Og onsdagen for det meste, hvor, det, hvor Midweek Madness med Brian og Hashim lå før i tiden, den kommer til at overtage pladsen her. Den her. Så kommer der Server Let's Play. Og der kommer Smite, der kommer Computer Craft Academy episode 3, hvor vi skal snakke om noget, hvad har jeg snakket om? Jeg tror, det er noget Quarry, noget med Turtles, som vi skal programmere, eller jeg skal programmere på tid sikkert. Og så kommer der en random video fra noget fisketur, vi havde i lørdags, den skal bare redigeres. Og så, hvis jeg tager mig sammen, så kommer der noget Wastelanders. Og så kommer der en helvedes masse livestream hver eneste dag i næste uge, den her uge. Det er sådan set det.